Er I klar? For få år siden må vi først sige farvel til legenden Ove Christensen. Og det åbner en ny dør for nye mænd, og nemlig Aris Kabelius. Lad os komme nærmere på og høre, hvordan hans første tid har været i klubben. Velkommen. Vel oplagt. Ja, vel oplagt. Helle, ny mand i spisen, Ari. Hvordan har I modtaget ham? I spisen? Hvordan er han som person? Han er meget lige til, meget ærlig omkring, hvad han siger. Han mener det, han siger, kan man sige. Han har mange regler, han kommer med også, og det er sådan set fint nok, synes jeg, at der er noget struktur og nogle regler i en fodboldklub. Velkommen til, Ari. Tak. Hvordan har det været, og hvordan de modtages i byen har været interviewer? Det har været fantastisk, faktisk overvældende. Alle kommer ind og siger velkommen og tillykke og så videre, og der er stor optimisme generelt. Gamle, har du 10? Ja, det. Så han virker til at være en rigtig kompetent træner for os, og han er dygtig. Han har prøvet det før mange år på sin egen krop, og ved, hvad det handler om. Ja, ja, du kan også have spillet til mig. Jeg er klar. Ja. Og du så det godt. Du har vi her. Få ord nu. Hvordan er det indtryk af holdet? Det er jo godt. Jeg synes, vi har en spændende hold med en del unge, et par rutinerede spillere. Der er nogle gode kompetencer på holdet, synes jeg. Vi kunne godt tænke os, at der er flere, der vil være bedre leder i modgang. Og så er vi lidt ramt på skader, kan man sige, i bagkæde, som er lidt bekymrende. Hvor meget skal du ændre i holdet? Altså, på sigt skal jeg gøre det på den måde, jeg gør det på. Men her og nu er der basis på holdet, og så bygger vi videre. Kom her, Mikkel. Ja, hello. Ajo, så kom her. En ny mand, Ari. Hvordan er han som person? Jamen, han er indtaget en meget rolig person. Han er meget velovervejet, og han har nogle rigtig fine idéer. Kan du fortælle lidt om din egen filosofi? Det er faktisk meget simpelt. Igen, det er den menneskelige værdier, at vi skal stole på hinanden, vi skal vide, hvor vi har hinanden. Det er først og fremmest. Og vi tænker, hvordan kan jeg, og hvad skal jeg gøre for holdet? Når det så sker, så stiller vi jo krav til hinanden, at vi skal udfylde de her roller og holde fast i de ting. Og for at kunne sikre os, at vi kan styre den proces, så har en filosofi eller måde, jeg gør det på, hvordan jeg analyserer kampe, og hvad for nogle redskaber, jeg bruger der. Og det ligesom forhåbentlig gør, at vi havner ind i en positiv cirkel. Ari, jeg krydser fingre og håber, at Viborg er til stede igen efter sommer. Tak for interviewen. Det er meget. Som vi kan høre fra spillerne og Ari, så Viborg finder i sted i Superligaen efter sommer. Og det var alt for i dag. Tak for denne gang.